Maria, du har lige reddet din første start her i Herning. Kan du fortælle lidt om, hvordan det er at være tilbage her i Herning? Ja, det er skønt. Atmosfæren her i Herning er bare altid god, og der er altid god stemning. Jeg elsker, når der er mange tilskuere. Det gør bare oplevelsen meget bedre, og det er der bare altid i Herning. Og banerne er rigtig gode, så det er bare rigtig rart at være tilbage. Hvordan gik det i din klasse i dag? Det gik rigtig godt. Jeg endte på en tredjeplads som bedste dansker faktisk. Og Sanna her, som står her, hun gjorde det rigtig godt, og hun var bare med på lejen, så det hele gik egentlig som det skulle. Så det er jeg rigtig glad for. Og du har allerede lagt planen for, hvad du skal ride de næste dage. Kan du fortælle lidt om det? Ja, i morgen der skal jeg ride 1,5 meter. 3-stjernet, som går klokken 2:30. Og det glæder vi os til. Vi tager udfordringen op. Og så skal jeg ride rankingklassen lørdag, som er 1,45. Bare for at ride lidt lavere, efter vi har reddet 1,5 meter. Ja, for det er ikke så tit, du har prøvet at ride 1,5 meter, vel? Nej, jeg har gjort det 4 eller 5 gange, tror jeg. Og den sidste, jeg redde, der redde jeg faktisk 0. Så det håber vi kan gøre en gang til. Vi krydser fingre for dig. Ja, tak.